Lars, du er i informationskontoret her. Ja. Prøv lige at fortælle mig lidt om, hvad er det egentlig, der sker her op til starten af Vildbjerg Cup? Ja, men informationskontoret, det er her, hvor alle dem, der bor på campingpladserne, de skal melde til herop, og så får de en kasse med deres med deltagertrøjer i og nogle armbånd. Og er man så som klub har ekstra spillere med, så er det også herop, man skal melde spillerne til, kan man sige. Så det er sådan her, man tjekker ind, når man kommer til klubben. Og hvordan går det så med indtjekningen? Det går fint, så jeg tror, vi er godt med i år. Så vi har stadigvæk, jeg tror stadigvæk, vi har en måske 40-50 hold, som vi skal have tjekket ind. Og så om et par timer, når klubben går i gang, så bliver der travlt. Hvad er det typisk, folk kommer og spørger om? Jamen, det er typisk det her med, at man er en ekstra spiller, som man skal have meldt til. Også spørger om, hvor går busserne henne, kan man sige. Og skal man købe en madbillet til stævnen, så er det også heroppe, man gør det. Hvad er det typisk for nogle udfordringer, der opstår i indkvarteringen? Jamen, udfordringer, jeg tror ikke, at det synes jeg, vi plejer at løse, men det er nok i hvert fald lige der omkring middagstid i dag, hvor det er helt det koger, kan man sige. Så det er med at få folk ekspederet, fordi der er nogle kampe, der skal i gang også. Så det er jo så udfordringer, at det som ikke, altså, der er mange mennesker heroppe, og det er jo mere det at få det løst. Så tit er det det der med, at man mangler måske en spiller på, man tror, man er tilmeldt en ekstra spiller, end man i grunden har. Så det er jo sådan nogle små diskussioner, vi har en gang imellem, men det er vi vant til at få løst. Og du er frivillig? Ja. Hvorfor har du valgt at være frivillig og give en hånd? Jamen, jeg har også et job i vores klub, så det er sådan en del af det at være i VCF fodbold, så er det, at man skal være frivillig hjælper. Så det er en del af den kontrakt, kan man sige, hvis man har børn, der spiller i klubben. Det har jeg, så hjælper man også, som også frivillig. Og så er der selvfølgelig mange her, som ikke har børn længere, men har haft det på et tidspunkt, som stadigvæk holder ved, selvfølgelig. Så vi er en 7-8 mennesker heroppe, som har været her en del år efterhånden. Så det er også en del af sommeren, det er, at man er på informationsklub.